Her kommer en gennemgang af guiden. Hvad vil du bruge din tid på, når du ikke skal arbejde mere? Du er i gang med den sidste del af dit arbejdsliv. Du har sikkert arbejdet i mange år, men der kommer en dag, hvor du får masser af tid til nye aktiviteter. Hvad vil du så bruge din tid på? De fleste forbereder kun deres økonomi, før de går på pension, og bliver overrasket over, at pensionslivet også indeholder store forandringer i dagligdagen, som kan være svære at håndtere. Du har nok 20 gode år foran dig, og du skal fortsat leve et liv med et indhold, som du synes er interessant. Du har selv ansvaret for indholdet. Måske er det svært at forholde sig til, og måske virker det også overflødigt. Men din forberedelse kan gøre forskellen i forhold til, om du kommer godt fra start i overgangen og undgår at spilde dyrebar tid. Som bonus får du også noget at se frem til. Her er en metode til at identificere, hvad der giver værdi for lige netop dig. Sæt dig med en notesbog og skriv følgende spørgsmål ned. Skriv et spørgsmål på hver side. Det første spørgsmål hedder: hvad har du drømt om at gøre i dit liv, men ikke nået endnu? Det skriver du på den første side. På den næste side skriver du: hvad giver dig livskvalitet? Hvornår er du glad? Og på den tredje side skriver du: hvis du fik at vide nu, at du kun havde kort tid tilbage at leve i, hvad ville du så prioritere at få gjort? Og på den fjerde side skriver du: når du bliver gammel, hvad vil du så tænke tilbage på med glæde? Nu har du 4 sider med hver sin overskrift, og nu er det tid til at skrive små og store ting ned inden for de 4 spørgsmål. Intet er for stort, intet er for småt. Jeg vil lige give et par eksempler på, hvad man kan bruge de forskellige spørgsmål til. Det her med drømmene, det kan for eksempel være, at man har drømt om at sejle jorden rundt, eller dyrke gulerødder i en kolonihave, at skrive en bog, måske sine erindringer, eller lære at spille på et instrument. Og nummer 2, hvornår er du glad? Hvad giver dig livskvalitet? Det kan være, når du laver bestemte aktiviteter med bestemte mennesker. Det kan være børn, børnebørn, familie, venner. Forskellige former for motion ude i naturen. Lytter til musik. Og nummer 3, hvad ville du prioritere, hvis du kun havde kort tid at gøre det i? Her kan du skrive ting, som du synes, der haster lidt, og som du gerne vil se at få gjort. Og den 4, hvad vil du tænke tilbage på med glæde, når du bliver gammel? Der er plads til at skrive gode oplevelser, gode stunder, gode minder. Når du har skrevet dine idéer ned, så læg notesbogen fra dig, og når du får en ny idé, som du ikke har skrevet ned, så tag den frem igen og skriv videre. Gør det i flere omgange, fordi det er en proces, og den tager tid. Når du har fyldt så meget på, som du kan komme i tanke om, så kigger du på alt det, du har skrevet, og inddeler hver idé, tildeler den en kategori. Det kan for eksempel være familie, venner, natur, aktiviteter alene, aktiviteter med andre. Du skal finde de kategorier, der passer til det, du har skrevet. Når du så har fundet dine kategorier, så tager du kategorierne og skriver en kategori på hver ny side i din notesbog. Og når du har skrevet kategorierne på hver side i notesbogen, så tager du idéerne fra de 4 spørgsmål og flytter over under kategorierne, som de hører til. Nu har du et overblik over, hvad der er vigtigt for dig. Måske har du en drøm, der skal udleves. Måske er der noget, du gerne vil blive ved med at gøre, eller noget, du gerne vil gøre mere af. Og så vil jeg ønske dig god fornøjelse.